Hver morgen begynder dagen for millioner af piger i Indien, før solen står op. De går langt for at komme i skole, ofte til bygninger med for få lærere og få ressourcer. Alligevel møder de op. For uddannelse er deres vej til tryghed, muligheder og et bedre liv. For mange familier bliver piger set som en økonomisk byrde. Gammel tradition, fattigdom og udgifter til medgift betyder, at piger ofte står bagerst, når der skal prioriteres skole, sundhed og fremtid. Men en pige, der vokser op med følelsen af, at hun har værdi, får også modet til at forandre sit eget liv. Og nogle gange begynder det helt simpelt, med bøger, en uniform og nogen, der tror på hende. Derfor møder vores medarbejder Robert pigerne der, hvor de er. På skoler, i forsamlingshuse og i små landsbyer. Han taler med dem om deres rettigheder, deres sikkerhed og om, at deres drømme er vigtige, også selvom ingen tidligere har sagt det til dem. Når piger hører, at de må stille spørgsmål, må tænke stort, må vælge deres egen retning, så sker der noget. En stille, men stærk forandring. Med støtte kan piger fortsætte i skole, lære et fag og skabe deres egen indtægt. Mange bliver de første i deres familie, der gennemfører en uddannelse. Nogle bliver sygeplejersker, andre starter en lille virksomhed. Alle bryder de den sociale arv og giver håb videre. Og med din hjælp kan vi nå endnu flere piger.